Jamen, for... Du er så klam, altså. Du er så klam, altså. Der kom sovs med i buksen der, altså. Siger det her, da han går. Den larmer stadigvæk, da han er nået. Åh, for helvede, mand. Du er simpelthen også så ulækker, du er. Den bobler jo op i lindingen. Nej, det må ikke ske igen, der, mand. Nej, hold kæft, du kan godt holde den inde. Hold kæft, der var lang. Får du løftet venstre ben igen? Ej, jeg bliver meget overrasket selv. Lige før det gav en fiber i ryggen, sådan som du fik presset den der med. Syg, syg, mand. Jeg troede så ikke, at det kunne vare så lang tid. Står der med en sko. Hold kæft, hvad er det yngst i det? Det er jo derfor, at det er sådan lidt ulige vigtigt.